det. Og så sætter vi banen, eller så sætter I banen. Godt, støtter ham. Hjælp ham. Hold sædet væk. Vente, vente, vente. Rigtigt. Så op. Rigtigt. Støt ham, støt ham. Han går bare kontraen. Det kan han sagtens. Han er stor og stærk, den lille hest. Han er også dressurhest, så skal lære at gå kontragalop jo. Ja, men det kan den sagtens. Godt, det går ikke, han chancerer, mens jeg er ved at lave et andet program. Rigtigt. Holde kontakten. Ja, det er godt. Springer han lige lidt ud af sadlen. Det er okay. Støt ham her rundt i vending. Støtte, støtte, støtte. Fin afkortning. Ja, det er jo så dygtig, den store hest venter. Kommer galoppen igen. Rigtigt. Rigtig pænt. Støt ham. Hjælp ham. Holde kontakten. Ja, så får han chanceret også, for han er en dygtig lille hest. Fie, super fint. Klap ham. Og prøv alle. Super godt, Fie. Meget, meget fornuftig runde taget i betragtning af det første gang, du springer. Han er så flink. Når han er meget, meget flink, og han er meget, meget reel. Altså det, han bliver styret på, så prøver han. Og så gør han det. Det er super godt. Nej, de får det råt.